Velkommen til denne lille video, der handler om, hvordan vi skaber vores personlige indre virkelighed ud fra, hvad vi sanser. Vi oplever ikke verden, men en model af verden. Sanserne er din kontakt til den ydre verden. Dine sanseindtryk filtreres gennem en række personlige filtre. Du påvirkes af millioner af indtryk hvert eneste øjeblik, og du er nødt til at udelade det meste, for ikke at blive fuldstændig overvældet. Samtidig vil du generalisere og forvrænge indtrykkene, så de passer til den model af verden, du allerede har. Dine væsentligste filtre er følgende: sansebetoning, erfaringer, metaprogrammer, overbevisninger og værdier. Din model af verden er din indre repræsentation af sansede begivenheder. Din repræsentation af verden, eller dine tanker, består af billeder, lyde, følelser og indre dialog. Din repræsentation udløser en følelsesmæssig tilstand som eksempelvis glæde, vrede, frygt, overraskelse, væmmelse eller sorg. Din følelsesmæssige tilstand påvirker din fysiologi, det vil sige fysisk velvære, kropskemi og kropssprog. Din følelsesmæssige tilstand påvirker også din adfærd, det vil sige dine handlinger og din kommunikation. Det er din adfærd, andre mennesker vil opleve som din reaktion på begivenheder. Andre mennesker vil typisk tolke dine handlinger og kommunikation ud fra egne modeller af verden, og derfor kan kommunikation være en vanskelig proces. Lad os se på et eksempel. Du sidder på café med en bekendt og kan ikke finde på noget interessant at sige. Du tænker, han må synes, jeg er kedelig. Du mærker angst, og du bliver ked af det. Kroppen reagerer med hjertebanken og uro. Du sidder og tænker, indtil du finder på en undskyldning og går hjem. Besøg hjemmesiden, hvis du har lyst til at vide mere. God fornøjelse.